Mit navn er Jibril, og jeg har videoproduktionsselskabet, der hedder Light Motions. Og udover det, så er jeg også Fokus Nordic Ambassadør. Og som Fokus Nordic Ambassadør får jeg lov til at prøve nogle forskellige ting. Nogle gange lidt federe end andre. Og den her gang, ikke, der er jeg altså glad, fordi vi skal prøve Rhino Sliders af. Det her, det er Rhino-systemet. Rhino-systemet består af en hel masse dele, som kan køres hver for sig. Lad mig forklare, hvad for nogle dele der er. Vi har lige nu en 24-tommer svarende til 60 cm carbon slider. Den fås også i en alle version. Og så kan den også fås i en 42-tommer, hvilket svarer til 120 cm i alu og carbon. Forskellen på alu og carbon er faktisk, at aluen vejer noget mere, men den er noget mere sturdy, og den kan også bære noget mere vægt. Carbon er selvfølgelig letvægt, er stadig stærk, men ikke kan bære nær så meget, som aluen kan. Og igen, den fås i 60 og 120 cm. Så har vi et flywheel herover. Flywheelen er et modvægt, en slags modvægt. Det vil gøre slideren noget nemmere at rent faktisk skubbe, og også lidt svært at stoppe igen. Og jo mere vægt du har, jo mere sætter du i gang. Så når jeg rent faktisk sætter den i gang, så kan jeg se, så kører den sådan set bare, uden at jeg skal røre den igen. Det er flywheelen. Den kan også få min motor. Motoren, den er meget nem. Den har kun en lille connection. Det er sådan set Ethernet stik, man sætter på, som man sætter på til aktoren. Og det er sådan set den sidste og den fedeste del i alt det her. Det er aktoren. Aktoren her har tre akser i sig selv. Faktisk to i sig selv, og så med et tilbehør, så får den tre. De første to er selvfølgelig pan. Den første er pan. Så har du tilten. Og så har du selve sliderdelen. Det tager de som det tredje. Og så den fjerde, det er faktisk deres fokusmotor. Fokusen, den tager selvfølgelig fokusen. Og der, på den her måde kan du rent faktisk rack fokus, få det hele til automatiseret i appen, hvis du rent faktisk har et manuelt objektiv som det her. Senior-objektiv for scene. Du har også tasken. Tasken, det her, det er en carrying case, og den kan rent faktisk lukkes op herover, så det er, at du kan få plads til din ark, uden at du skal tage den af hele tiden. Den fås også til en hard case, ikke sådan en lille en, men til den lange 42 tommer. 120 cm, der kan du få en hardcase, hvor du rent faktisk kan både have alu-stænger og carbon-stænger i. Nogle er vilde med at styre det ting med appen, og nogle er ikke. Jeg er ikke så vild med at skulle have det hele på appen. Jeg vil gerne have en fjernbetjening, hvis jeg kan det. Men det behøver du ikke med aktoren her, for du kan rent faktisk styre det hele med joysticket her foran, og joysticket her til siden, hvis du rent faktisk har motoren på. Men appen er der også, og den kan det flere ting. Det, den rent faktisk kan, det er, at du kan sætte dit kamera op på toppen her, og så får du lige pludselig muligheden for at automatisere det hele med en AI, der går ind og rent faktisk ansigtgenkender det hele. Der kan du lave en vlog setup, du kan sætte den på et tripod, og så kan du rent faktisk bare gå rundt, hvor kameraet bare vil følge dig, fordi den har den på telefonen. Du kan også sætte den i et interview mode, hvor med motoren vil køre frem og tilbage hele tiden og holde dig i midten i forhold til den framing, du rent faktisk vil. På aktoren har du rent faktisk diverse muligheder for at lave en mand mere på et sæt, hvis man kan sige det sådan. Det her, det er Rhino-systemet.